Velkommen i haven. I dag skal det handle om forårsløg. Om at lægge forårsløg i krukker. Og jeg vil vise, hvordan man kan gøre det med tulipaner, men man kan gøre det med så mange andre forårsløg. Også narcisser, krokus, perlehyacinter og alle de skønne varianter, der findes. Det er jo her i sensommeren, at løgene skal lægges. Det behøver ikke være her i september. Det kan også være i oktober eller november, når vejret det ligesom er til det. Men løgene, de er ude i butikkerne. Og som mange af jer vil vide, så har jeg mit eget sortiment i Bilka. Nogle af mine yndlingssorter, nogle af dem, som jeg har prøvet her i haven år efter år. Og jeg har altid været vild med at have løg i krukker, og det er noget af det, jeg får rigtig mange spørgsmål på, fordi en del fortæller mig, at de ikke rigtig har held med det. Og jeg vil sige, at der er et lille, men meget brugbart tip, og det er altså rigtig, rigtig vigtigt. Det tip skal jeg komme med lige om lidt, men jeg tager lige og fylder krukken her halvt op med muld. Og der vil jeg sige, at jeg bruger frisk krukkemuld her, men det er altså ikke nødvendigt. Man kan også bruge krukkemuld, som har været anvendt til sommerblomster i løbet af sæsonen. Det, der bare er vigtigt, det er, at der ikke har været tulipaner i før, fordi så risikerer man altså, at de får svampesygdommen. Men I kan se her, jeg har fyldt krukken her cirka halvt op med muld. Så er jeg klar til at tage fat i tulipanløgene her. I kan se, de er rigtig fine, sunde og en god størrelse. Den her krukke, den er omkring 30 cm i diameter, og til sådan en krukke her, der er det passende med omkring 20 løg. Jeg kan bedst lide, når løgene de står sådan cirka side ved side, skulder ved skulder, og ikke står og råber for meget til hinanden, men det er naturligvis en skøn sag, hvordan man gerne vil have det. Så tror jeg, de er ved at være klar. I kan se, hvordan det ser ud hernede. Nu skal løgene dækkes til, og der tager jeg mulden her. Og så er det, når man nu står sådan og arbejder med tulipanløgene eller andre forårsløg, at man drømmer om forår. Jeg gør i hvert fald. Og jeg synes lige, vi skal se, hvordan det så ud her i foråret i maj måned med masser tulipaner i krukker. Thank you.
Ser det ikke fantastisk ud, eller så det ikke fantastisk ud? Så skal vi lige have vandet mulden her igennem. Og der er det altså vigtigt, at mulden den bliver vandet rigtig godt igennem. Og I kan se, jeg holder lige en lille pause her. Fordi mulden den skal virkelig opsuge vandet. Fordi man skal nemlig ikke vande krukkerne med løg vinteren igennem. Men det vil jeg lige komme ind på lige om lidt her. Men altså tag og hold en pause og vand så lidt ind imellem, til I er sikre på, at jorden den er godt gennemvædet. Og det giver jo nærmest sig selv, tænker jeg, at der er huller i bunden af krukken, så overskydende vand kan løbe væk. Og nu skal jeg lige forklare jer, hvad det er, der er så vigtigt, når man lægger løg i krukker. For at undgå, at de rådner, at de går til i løbet af vinteren, hvilket de meget nemt kan gøre. Jeg skal lige have lidt vand her. Sådan der. Når nu mulden er vandet helt igennem, så er det vigtigt, at krukkerne de ikke får vintervæde. At de på en eller anden måde bliver dækket eller skånet. Man kan for eksempel sætte dem ind i et drivhus, hvis man har det. Man kan sågar sætte dem ind under et bord, eller man kan også tage og dække dem med et stykke plastik eller lignende. For når det begynder at fryse til vinter, og det gør det jo som regel, selvom det er sådan lidt svingende, hvad vi har haft af frost de senere sæsoner, ja i år, der kom jo rigtig meget frost, men så sker der det, at det først der fryser, det er bunden her. Og når der så kommer vintervæde i kraft af regn eller sne eller slud, så kan I godt regne ud, så var det ikke længe inden hele krukken eller potten her, den står fuld af vand. Og så rådner løgene altså. Så derfor, sørg for, at de ikke får vintervæde. Og hvis I har vandet mulden helt igennem, så skal der altså ikke vandes mere, før de små løgspidser de begynder at dukke op. Og jeg synes lige, at vi skal tage et tilbagekig igen. Lad os se, hvordan det så ud i marts her i haven, hvor løgene de var begyndt at komme i gro. De havde været dækket af en stor presenning, og så tog vi dem ud i det fri. Og I kan se her, hvor drømme dejligt det ser ud. Jeg håber, at nogle af jer har fået lyst til at lægge løg i krukker. Det er altså helt fantastisk at gå og vente i foråret og se på, at de dag for dag vokser. Og jeg skal også lige til allersidst huske at fortælle, hvad vi gør med løgene, når de er afblomstrede. Vi bruger dem faktisk ikke i krukkerne året efter. Nej, vi gør det, at vi venter på, at løgtoppene, det vil sige bladene og stænglerne, de visner ned. Fordi det skal man jo for ligesom at bringe kraften tilbage i løget. Og så graver vi et hul i haven, og så tager vi simpelthen potteklumpen og sætter derover. Og så kommer der helt sikkert nogle af tulipanerne igen næste år. Men det er langt fra sikkert, at de kommer alle sammen. Så derfor så lægger vi friske løg i sensommeren eller efteråret. Jeg håber, at den her lille film gav mening, og at I selv får lyst til at lægge løg i krukker. Rigtig god sensommer.